Nation TV står på Højbro Plads i København. Her bag ved mig der er der en demonstration i gang. Demonstrationen handler om vindmøller, eller mere præcis det er et testcenter til vindmøller, som regeringen har planlagt at skal sættes op i Østerild op ved Vestjylland. Du bor relativt tæt på det område, hvor det her møllemølle skal være. Ja, jeg bor umiddelbart lige ved siden af, hvor det skal være, og jeg er en af de 5, der skal eksproprieres. Jeg ligger ikke lige i selve testområdet, men jeg ligger så tæt på, at vi skal væk alligevel, fordi støjsinderne gør, at vi ikke kan bo på ejendommen længere. Hvad fik det dig til at tænke, dengang du fik det at vide? Der lå mange tanker igennem hovedet på en specielt, altså da vi fik det at vide. Altså, der blev holdt et pressemøde først, inden vi som lodsejer var orienteret, så kom der et brev i løbet af aftenen med en taxa, hvor der stod, at regeringen havde besluttet det, og jeg tænkte bare, at det her lyder fuldstændig vanvittigt, at man vil sætte sådan noget et industrianlæg op ude i så stort et flot naturområde, så jeg tænkte, jeg må have hørt forkert i første omgang, jeg læst forkert, men det gik så op for mig, at det havde jeg ikke. Og jeg kunne godt have lyst til at starte med at sige, hvem er det, der skoven fælde kan? Det er Karne Willemann. Hvis du kan bestemme, hvor skal de så ligge hen? De skal for eksempel ligge nord for Stauning Lufthavn nede i Vestjylland på nogle traditionelle danske landbrugsarealer med spredt bebyggelse. Der vil de ikke skade naturværdier, og der vil de indgå i sådan et produktionslandskab med gyldetanke og siloer og bebyggelser og så videre. Og vi har jo vendet os til møllerne i det danske landbrugslandskap, hvorimod vi jo faktisk aldrig har haft dem placeret i skov. Altså, når man er født og opvokset i sådan et område, så lever man jo med det og er vant til, det er der. Og det er jo egentlig for alvor først, når man så lige pludselig bliver presset på, at det skal forsvinde, at man gør sig selv klar, hvad det er for en herlighed, man bor midt i.